Hvor skal vi hen? Vi kører bare lige hjem. Den er lige sygt. Hvem så han bagpå så? Mads. Ja, ja. Ja, det er jo selvfølgelig lov. Alt det vi laver, det er lovligt. Ja, nemlig. Eller noget. Nej, det er lovligt. Ja, ja. Hvis politiet spørger. Eller forældre spørger. Nej, mine forældre var pisse ligeglade. Nå, det er jo snyd. Hvem tror du, jeg sagde, at først nogensinde, at jeg skulle pille skiven? Hvad sagde de? Min far sagde bare, at jeg skulle pille skiven. Oh. Det var min første kanal. Det var min fine hot. Hvad fuck er det for en? Den her fine en. Nej, men det du har et eller andet på siden. Hvad fuck er det? Siden. Den her, den ser anderledes ud. Hvor ser den sådan ud? Det er min gristrøn. Hvad? Det er min gristrøn. Hvad Er det en lav, du har på din trøje? Nej, men det er fordi, du har en gristrøn. Hvad er det? Er det en lav, du har bag på din trøje? Lav. Prøv at løfte op i trøjen. Ikke der. Bare lige sådan stræk den ud sådan her. Nej, stræk den ud sådan her. Nu er den væk. Hvad fanden snakker du om? Jamen, det er fordi, jeg har købt en gristrøn. Nå. Fra Speedline.dk. Hvad med udstødning? Er det custom? Nej. Det er helt original. 70 kubik eller hvad? Hvad? Er det 70 kubik? Ja, det er. Og Hvad? så er det, hvad hedder det? MK2. Liggende derhjemme. 70 kubik. L. Ja, Og ja. den bestemmelse, så kan du den skulle. Men så er den ikke lovlig. Det er jo sgu da pisse i, så kan nummer på dig. Den der heller ikke lov. Den er også før loven jo. Lov? Før 30 km i timen loven, eller hvad? Ja, ja. Jeg mener mere end nummerpladeloven. Ja, den skulle få 93. 99. Ja. 99. 94? 99. Nå. Ja, og så min første hot, den var fra Her, bør din. 2003. 2003? Ja, det var min hot, den var. Øj, den laver jeg stramt, fordi jeg har stramt op om. Det bliver nogen. Den her gang rykke bagud. Nej? Nej. Ja, det er Hvis du flytter